Hej, jeg hedder Rasmus Juhl Hansen, og jeg er den nye osteopat her på klinikken. Jeg har været færdiguddannet osteopat i lidt over et år, og har 3 års erfaring med at behandle babyer. Og det betyder også, at der ikke længere er ventetid her på klinikken til babybehandling. Nu kan I komme til med det samme, efter jeg starter op her fra start oktober. Nogle af de ting, som vi typisk ser ved babyer, som vi ofte vil kunne hjælpe med, det er sådan noget som kolik, generelt urolige babyer, baby med fordøjelsesproblemer, forstoppelse, diarré. Det kan være babyer, som har, eller baby eller små børn, der har gentagne mellemørebetændelser, som vi kan hjælpe med. Det kan også være, hvis de har skæv kranie, vi kan hjælpe med at få rettet op på, så babyens trivsel bliver bedre. Og måden vi behandler de her ting på er typisk ved hjælp af blide teknikker. Ofte for at dæmpe et overaktivt nervesystem vil vi have fat i øvre del af nakken og kraniet, hvor vi ganske blidt løsner op for spændinger i det område. Og derudover vil vi ofte være nede og have fat omkring selve organsystemet ved babyen, hvor vi igen med blide teknikker går ind og løsner omkring for eksempel mavesæk, tarmsystem, lever, nyrer, hvad der nu kan være af problemområder. Så hvis du oplever nogle af de her problemer med din baby, så prøv at kigge forbi mig eller Thomas på børneklinikken på Toldbogade, og se om ikke vi kan hjælpe dig.